altid om at køre og har et dårligt temperament og er ulidelig at være sammen med. Han kunne finde på at kaste sig ud fra et eller andet hus eller noget, eller stjæle nogle ting, eller bare gøre en sindssyg handling, eller være voldelig med nogen. Han var et svin. Han var en meget ond mand. Forfærdelig. Jeg vil nok lige flyve ham med en tur ud på et eller andet sted, og så lige fortælle ham ting eller tro, men jeg vil nok ikke lige frem smadre ham. Fordi jeg synes ikke, det hjælper at smadre folk, selvom de er syge i hovedet. Men jeg skal nok gøre sådan noget ved, at han har gjort alle ting. Lige i øjet på ham. Og så bagefter så vil jeg tage en masse søm, og så vil jeg lægge dem ud på gulvet, og så vil jeg så skubbe ham ned i de her søm. Og så bagefter så vil jeg tage sådan en lavalampe, og så skrue låget af den, og så det der lille stykke tape, der sidder over, og så jeg tvinger ham til at drikke det der lava-lampevand. Og så vil han simpelthen blive så stor, at han eksploderede op i hovedet på mig. Jeg tror, jeg vil vride armen om på ryggen af ham, og så tage hans hoved, og så smadre ned i sådan en bordkant. Så kraniet simpelthen bare flækker over, og al indvolde og al hjernemasse, det bare sprøjter ud. Rigtig meget lidt lækkert.